Hej, så kommer jeg lige en ny video, det her, det bliver en matematistisk video. Der er en, der har spurgt mig, om jeg skal bevise Pythagoras læresætning, og det gider jeg ikke, men jeg var i dag der tog jeg ud i skoven. Det er lige en anden historie, som jeg gerne vil fortælle jer om. Og det, som jeg synes kunne være sjov. Jeg tog bare derud, og så lavede jeg en hule. Sammen med min eller en af mine bedste venner, Søren. Og så så lavede vi den hule der, og så byggede vi et komfur, så vi kunne lave mudderkager. Altså så gik vi hjem igen. Men det var rigtig sjovt. Men hold kæft, hvor er det irriterende, at der er så mange på YouTube, der skal sige sådan nogle dumme kommentarer til mig. Det er da så irriterende. Er du sindssyg, hvor kan det gøre mig vred? Men jeg så lige sådan en helt vildt køn pige i dag. Hun var bare sådan helt vildt. Det gør hun. Så sagde hun. Men hun sagde bare hej, fordi jeg skulle købe noget i Netto. Og så sagde hun, hello. Ej, det sagde hun ikke, men det kan man godt sige, hvis der er en, man godt kan lide. Så er det godt at sige, hello. Det har jeg set i sådan en engelsk film. Men jamen, jeg sidder lige og spiser Coco Pops. Ja, Ostepops. Så lad være med at sige de der ting på YouTube, okay? Det er så irriterende. Hej, hej.